Formålet med dette forsøg er at observere og notere, hvordan en gæringsproces foregår. I gæringsprocesser, hvor du har en sukkerblanding med gær inde i en konisk kolbe med en gærlås på, den ideelle temperatur er ca. 37 grader, fordi hvis temperaturen bliver over 40 grader, så dør alle gærceller. Hvis den er under 37 grader, så er gæringsprocessen nedsat. Der er to forskellige gæringsprocesser, der kan ske inde i gæring. En med ilt tilsat og en uden ilt tilsat. Med ilt, så vil vi få, at sukker, ilt og energi vil blive koldioxid, vand og energi. En proces, vi ikke kan bruge til særlig meget. Men hvis det er iltfattigt, altså ingen ilt, så vil det være sukker og energi, vil så blive til koldioxid, alkohol og energi. En proces, vi meget vil bruge. Det er derfor, vi har en gærlås på, så vi alt ilt ikke kan komme ind, men at vores koldioxid stadig kan komme ud. Vi kan tælle, hvor meget koldioxid vi har via de bobler, der kommer ud. Når vandet i gæringslåsen bobler, betyder det, at der bliver produceret CO2. Vi varmer kolben op med hænderne, så gæringsprocessen virker lidt hurtigere.